tager, kan du ikke tage frikadeller med ud til far? Jo. Kan de lide laks? Jamen, det er jo så dyrt. De skal have det til samme pris som et stykke med rulle. Mor, hun forkæler du. De bliver hård i kumpen, inden de bliver skolelærer. Ja, der er du. Nå. Hvad? Hvad var det? Dejlig pige. Skal du tage og hjælpe hende med flæskesiderne? Ah, det er da ikke noget for en, der skal være embedsmand. Skoven i dag. Himlen er blå. Hvad må du? Værsgo. Vi noterer den til sædvanlig pris. Ordebåndbærer. Den bliver større og større for hver dag. Tingene skal vokse. Nå. Farvel. Farvel, herr Demmelsen. Farvel. Jeg synes nu alligevel, at du er lovlig tydelig. Jeg skærper bare appetitten.